lige at stå i foreningernes hus, fordi at den første samvirkemøde 2015, der skal afholdes, som I kan høre bag ved mig, der er lige gået i gang. Der er en del, der skal foregå i aften. Der er valg til styregruppen som den vigtigste, og overrækkelse til ildsjælspris eller samvirkepris. Og så en del taler om året, der gik, det vil sige 2014. Vi følger med i hele aftenen for at sige, hvad det foregår. Om lidt så kommer der et programpunkt, der hedder Året, der gik. Og der vil blandt andet Lone Hedlund på vegne af styregruppen prøve at give sit bud på, hvordan vi ser årets gang i vores lokalområde. Og hvor er highlightsene, og hvor er det tendenserne har været, og hvor peger vi måske henad? Og så er det, vi skal have valgt vores styregruppe, mine damer og herrer. Det, der jo bund og grund er demokratiets grundkerne, det er, at vi skal finde ud af, hvem skal sidde i vores styregruppe det næste års tid. Har du en mission for 2015? Jamen, jeg synes, at hvis vi kan se den her bevægelse, som jeg synes er positiv, så er vi godt rustet til at møde de der udfordringer, der hedder, at nu tager helhedsplanen fart. Nu begynder der for alvor at vælte ting, men vi skal også til at bygge ting. Og det, der er engagerede folk til at tage diskussionerne om det at få hele vores helhedsplan ordentligt i mig, det synes jeg bliver noget af det, vi skal koncentrere os om i 2015, fordi det vil kræve sin mand og sin kvinde. Og det skal vi kunne vise, at vi også kan stå sammen om, ligesom vi er vant til at stå sammen om mange ting herude hos os. Så jo, det skal nok. Vi skal have endnu et arbejde som år til næste år. De nominerede, det er så dem, der står her på listen. Men jeg kan godt lige afsløre, hvem vinderen er, og så uddeler han præmien til ham. Så vinderen er Osama Salame. Så vil jeg godt lige bede alle de nominerede om at lige komme herop, så vi kan få et fælles billede. Mine damer og herrer, tusind tak for alle sammen. Alle er jo vinder, mine damer og herrer, og det er rigtig flot, at vi har så mange ildsjæle, som absolut fortjener en ekstra hånd, mine damer og herrer. Tak skal I have. Og god vind fremover. Og tak for jeres indsats. Hvis der er noget, der er motiveret i frivillige, så er det at blive anerkendt for det stykke arbejde, de laver. Og det er selvfølgelig altid en dejlig ting at få sådan en anerkendelse for det arbejde, man allerede har lavet. Kan du fortælle lidt om det arbejde, du har lavet herude, eller laver herude? Jeg er sammen med en gruppe frivillige, som både laver noget lektiehjælp, noget rollemodelsarbejde, hvor vi ligesom taler med de unge, vejleder dem hensyn til uddannelse, hensyn til forskellige ting i hverdagen. Det, som primært har været udsatsgivende her i år, det har været uddannelsesmessen, som vi arrangerede i slutningen af september måned, hvor vi havde lidt over 400 gæster, 400 friske studerende, både folkeskoleelever og gymnasieelever, som vil høre om de videregående uddannelser, eller erhvervsuddannelser, eller ungdomsuddannelser, som de godt kunne tænke sig at læse videre på i fremtiden. Vi vil gerne gentage succesen med uddannelsesmessen i hvert fald, og så selvfølgelig køre videre med debataftener, kurser, foredrag, og forhåbentlig genoptage lektiehjælpen en gang til. Så det er i hvert fald planen. Styregruppen selvfølgelig. De seks valgte. Tak. Ellers skal vi have et billede af. Tak skal I have. Kan I lige samvirkes nye styregruppe? En stor hånd.